velkommen til jer alle sammen. Jeg hedder Anne Margrethe Hansen, og jeg er formand for Folk og Kulturs styregruppe dette år. Så må vi se, hvad der sker. Allerførst så skal vi lige synge Danmark, nu blunder den lyse nat. Udstillingen i år er jo en ganske særlig udstilling. Det er nemlig 40 år siden udstillingen for kunsthåndværk første gang så dagens lys i januar. Og da udstillingen holdes hver anden år, kun aflyst af en enkelt gang på grund af corona, så er det derfor også 20. gang udstillingen løber af stablen, altså 2 gange jubilæum. Ideen til udstillingen blev født af 2 januarborgere. I dag vil vi nok kalde dem iværksættere, nemlig Inge Birke og Thomas Knudsen. At deres idé, der også dengang byggede på udelukkende frivillige hænder, fortsat lever i vores lille by 40 år efter. Det var der nok ikke nogen, der havde forudset dengang. Men selvom der hverken er Facebook eller Instagram, så har ideen haft så meget power hen ad vejen, og blevet tilført så meget personlig energi, at den ufortrødent har fortsat sit gode liv her i januar. Det skyldes jo ikke mindst, at de, som har taget roret efterfølgende, de frivillige hjælpere, der gerne bruger en uge på at gøre klar, og de, der frivilligt udstiller deres kunst og kunsthåndværk år efter år. Og selvfølgelig også de mange besøgende, som har gjort deres besøg på Folk og Kultur til en tradition, og givet traditionen endda videre til deres børn. En udstilling, vi kan være stolte af på stiefod med syvkanten, og det har så sat januar på verdenskortet, eller i hvert fald landkortet. Dronning Margrethe sagde i hendes nytårstale, og jeg citerer: "Teknologien og maskinerne har for længst overtaget meget af håndens arbejde, men alligevel betyder det ikke, at vi mennesker sidder med hænderne i skødet. Jeg har lagt mærke til, at mange igen har fundet en hobby eller et håndarbejde frem. Det begyndte nok under coronakrisen, men så kunne man ikke holde op igen. Og som dronning Margrethe sagde, det gælder i hvert fald for mig. Man får ro på sig selv, når man sidder med et søtøj eller et andet mellem hænderne. Og det gælder for alle aldersgrupper." Det har dronningen jo ret i. Håndarbejde, uanset om det er male, strikke eller lave smykker, så har det alle dage haft en plads i vores tilværelse. Men der er ingen tvivl om, at det gør noget for vores mentale velvære. For nogen er det jo ikke bare en hobby, men en hobby, som hen ad vejen er blevet en levevej. En af nutidens trend, der er med til at styrke og dyrke håndarbejdet, er bæredygtighed og klimavenlighed. Mors gamle dug, en brugt skjorte, som man ikke kan passe længere, kan pludselig blive til den smukkeste lille kjole. Et maleri, hvor gamle avisartikler indgår og giver et helt andet indtryk eller udtryk i billedet. Drivtømmer, fundet ved stranden, bliver til en unik skulptur. Alt sådan noget, som kræver håndelag, og alt sammen noget, vi har gjort gennem mange år, men med navnet er nu klimavenligt og bæredygtigt. Dronning Margrethe udstiller gerne sine værker, både med ydmyghed og stolthed, har hun udtalt. Som de fleste udstillere her, er vi jo inkarnerede vestjyder, også med en vis ydmyghed og lidt jantelov i baghaven. Men jeg fornemmer også, at jeres stolthed over at vise det frem, som I nørkler med, at det er noget af det, I holder af. Det er altid dejligt at blive set og anerkendt for det arbejde, man laver. Jeg synes, takket være jer frivillige og udstillere, at vi også i dette jubilæumsår har fået sat en fantastisk udstilling sammen. Så det er med samme stolthed og ydmyghed, at jeg hermed på vegne af styregruppen for Folk og Kultur åbner jubilæumsudstillingen for kunst og kunsthåndværk 2024 med ønsket om, at alle får en god udstilling. Skål.
arrangementerne, der kommer her på Folk og Kultur. Den rigtige oversigt, den skal I finde inde på hjemmesiden. Vi har en folder liggende med vores arrangementer, og den er langt hen ad vejen rigtig, men der kan komme ændringer til den. Så derfor, kig ind på hjemmesiden, hvis I vil være helt sikre. Og så skal vi lige synge den sidste sang af Inge Birgit Knudsen, som har været med til at sætte Folk og Kultur på landkortet. Og så lige en sidste tak til Bendis Grødborgs orkester, som har spillet for os her til morgen.